Nu er den død. Nu er den død. Nej, hvor er det voldsomt det her. Den ligger og lider, den her. Nej, den ligger og stiger. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg heller ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der byttedyr. Men de opsøger jo selv, de der hyæner. De er jo ikke engang et byttedyr her. De kører jo selv til det. Nej, men de har jo stjålet hans. Han har stjålet tilbage til ham. Kan vi se det? Nej. Jeg tror, det er Den løber hen til sådan noget andet. det skal ikke. Det er ikke noget for mig. Tager den der. Men den kommer til at tage flere løven. Den kommer til at lave flere. Det er da hvad, de ikke kan. Det var det uhyggeligt. Ja, det er det. Det var godt. Ja, det synes jeg ikke er sjovt. Nej, det synes jeg, jeg bryder mig heller ikke om det. Det er virkelig voldsomt. Men sådan er det. Det er sådan der. Han har garanteret fået ham det. Eller de gætter vel også, at der er døde. Ellers så smiler der Hvorfor den ikke tilbage til det tror jeg ikke. Der er nok meget, der kommer der en anden her. Ja, det var jeg jo. Den ser jo også. Hvad deres formål er med at gå efter løven. Så det er som om de nærmest jagtede løven, men de er jo ikke i nærheden af at kunne nedlægge den. Altså, så bliver det helt stille. Fuldstændig. Med et. Eller de opdagede den, at den var død. Ja. Ligesom den viser den. Vi bare se her. Så nu er der ikke nogen pointe med den her. Har du taget et billede af det der, hvor den står der? Har du taget et billede med din iPad? Nej, jeg skal ikke op til det. Det skal ikke. Han har aldrig lige kigget. Nej. Det er også nok for mig. Ja, kigger den over i, hvad det er til. Anne, gider vel ikke kigge den der ned i det der trapper? Ja, det er mere. Nu er du øje på noget.